Albert Sons. Så kan den, når den flyver 8700 bare med altså 50 tons brændstof, så den kan så lande på 770. Men så kan der altså ikke godt lande på noget, der er 800 meter langt, og så kommer man så ikke op igen, så det er sådan en dårlig idé. Så det er jo super. Og russerne har også noget, jeg ikke læst om. Jeg har simpelthen så meget deroppe. Der er forskellige, så der er jo stadig hundredvis af fly. Så den vil jeg gerne læse om igen. Jeg skal lige læse om den der motor. Jeg skal læse om motoren her. Jeg tænker på lige at smutte til NATO og sælge flasker. Jeg skal læse om den der motor der. Så det er en, at man skal lige downloade den igen, så jeg har den. Kameraet bliver noget lige. Nu maser min finger. Jeg kom til at sætte min finger ind her. Og jeg er mega tung. Den fik lige mast min finger. Det går rigtig godt lige nu. Det er fordi, jeg skal ud af min seng, så gør det her. Sådan der. Fordi jeg vejer 120 kilo. Så klokken 9:30. Jeg vil med cykel ned til NATO og sælge mine flasker. Så vil jeg købe en pose eller andet slik. Så vil jeg stoppe videoen.